Så kan du lige fortælle, hvad det er, vi gør. Prøv at stå stille. Okay. Stå stille. Så skal jeg ud det her. Skal du have mere på? Nej, tak. Nej, tak. Skal I fortælle, hvad det er? Skal vi fortælle, Det hvad vi kanel. laver? Det er ren kanel. Jeg skal til at slutte. Jeg er god til at slutte. Tror du godt, du kan? Ja. Jeg er god til at slutte ting. Og det tror jeg godt, du kan. Du er overbevist om, at det kan vi sagtens. Ja. Altså. Super. Så prøver vi bare. Det er skarpt. Godt. Er vi klar? Okay, ja. 1, 2, 3. Og jeg skal spise det hele. Ja, du siger, du slutte. 1, Hvad? 2, 3. Nu! Hvor skal det synges? Syng det. Lad Ej, det er det klammeste nogensinde. Man kan ikke slutte lort. No shit, Sherlock. Og så opsummerer vi lige. Ja. Så Simone, var du ikke sikker på, at du kunne slutte? Jo, men det kan man ikke. Det er fysisk umuligt. Kanel smager ikke godt. Kanel. Ja, det smager ikke godt. Det siger Det var ikke ret. Det var ikke godt. Det siger jeg, det var. Skal du lige have det sidste smule? Nej, så jeg hoster resten af nu. Au! Og min gang. Nu må den først. Så tager jeg den. Ud over det hele, mand. Hej det. Gå væk.